Happy løjse. Nilla, ved du hvad? Der findes noget, der hedder efterårsferie. Nå. Ja, det gør nemlig. Og ved du hvad sker i efterårsferien? Hej. Der er alle børn fri. Og ved du, hvad børnene laver? Hej. De tager på bakken. Hej. Ja. De skal nemlig på bakken og se Heavy med onkel Rej og dig. Sej. Mandag, tirsdag og onsdag, der er der mega heavy show på bakken. Det bliver både magisk og vildt. Og vi har onkel Rejs heavy danser med. Det bliver næsten ikke mere tosset end det. Så efterårsferie, bakken, mandag, tirsdag og onsdag. Heavy. Ah.